Vi står foran Folkecentrets halmhus. Vi har solvarme, vi har en vindmølle, der hører til den, og der kommer solceller op, og der er batterianlæg inde i den. Overskudsenergi kan vi føre ud på nettet, som det er nu, fordi vi ikke bruger den her i vinterperioden. Men ellers så kan vi prioritere og programmere alt efter elpriser og hvordan og hvorledes. Det er lettere at forklare lidt om systemet herinde på der er sådan en infodisplay, så der kan man bedre se, hvor den egentlig står og kører. Og det som møllen den står og laver, lige nu står den og laver 200 watt, den står og kører. Og det strøm går på batteriet primært. Overskudsenergien på batteriet, det kører vi op i inverteren, som der kan både lade på batteriet, tage fra batteriet og køre til lyset her i huset. Eller som nu, hvor vi har overskud, så føder vi det ud på gridtet. Det teknologi, som vi kører med her, det er 2 volts celler, 270 ampere timers, har vi 24 stykker af, som det så kan ganges op til 48 volt. Og så igen kan man sige, at det er 13 kWh, hvor man kun bør benytte halvdelen, altså de 6 kWh. Der er plads til flere. Det er en simpel form for BMS, Battery Management System. Hvis det har været lithium, skulle vi have haft et system, hvor det gik hen og målt hver enkelt celle. De er meget mere følsomme over for skævbelastning og for meget afladning. Dem her blybatterier, gammel teknologi, det er ikke så følsomt. Det kan man ret nemt gøre. Her, der har vi vindmøllen, den kommer ind direkte. Det er en 48 volts Provent vindmølle, 2 kW. Man ser spændingen direkte fra møllen. Strømmen, den står her og ligger i, som vi så dernede på displayet. Den står her og lægger, jo mere vind der er på, jo flere ampere står vi og lægger ned i batteribanken. I dag, der er der rigtig mange inverter, de understøtter det, at de kan det hele i en. Så den her, den kan stå og balancere energien frem og tilbage og tage sig af batteristanden. Så har vi en enhed mere, som det synes er ret meget, som det styrer det hele. Her der har vi jo så Ceraborn, som det hedder til det her Victron-system, som der er nok mange, der lige springer over, hvorfor har vi brug for den. Men det er i virkeligheden den, som man kan programmere op til, at den kan hente vejrudsigter, den kan hente elpriser, styr på, hvor meget møllen den laver. Derved har den også vindenergien. Den har styr på, hvis det du sætter til, den har masser af indgang. Varme i huset, den kan starte en ekstern dieselgenerator, hvis det skulle del af planteoliegenerator. Det er egentlig hjernen, du kan programmere. Så den ser uskyldig ud, men den er nok ved det mest nødvendige, når man går over og kigger på sådan nogle produkter her. Halmhus. Og det var Ceraborn, som vi snakkede om. Og det er faktisk den, som der sender til internettet. Det, som vi lige var nede og se, vi snakkede om, at vindmøllen den kørt. Og nu kan vi se her, at det her det opdaterer så cirka, det er jo 15 minutter eller 10 minutter eller andet ting. Så den tager gennemsnittet. Alligevel kan man se her, at vindmøllen, den står nede her sidst, der står den og producerer næsten 800 watt. Er spændingen lav, så vil det godt modtage 500 watt fra nettet af, altså kan lade batteriet. Er batterispændingen derimod 55 volt, hvad der er en forholdsvis høj spænding, så siger jeg, jamen okay, så skal den så lægge 2 kW ud på nettet. Og så snakker jeg om, at man kan styre elpriser og andre ting, man kan lægge ind. I den format, jeg kører med, der har vi en home-assistent her på Folkecenter. Det er i samme sprog, det er programmeret. Den henter så elprisen, men den sender jeg så med det der Internet of Things Connection over, så jeg får el. Så har jeg så sat, der er K-spids om aftenen. Du ved, vi har 1,5 kroner på elprisen. Og så går jeg hen, og så kan jeg så sige, jamen nu vil jeg finde den laveste pris eller højeste pris. Og ud fra den, der kan jeg så gå hen, når jeg bare sat debug på lige nu. Men det er så meningen, den kommer så herover, hvor man kan sætte forskellige scenarier ind, hvor hårdt jeg vil køre, køb eller salg. Okay, elprisen er lav, eller den er negativ. Godt, så vælger vi, og kan vi vælge? Det er det, den hele ideen med at kan programmeres op. At sige, så vil vi hellere lave varmt vand. Det kan også være, at det er en fordel at købe strøm og lave varmt vand. Det kan være, at vi slet ikke er tilkoblet elnettet. Altså vi jo vel ønsker at køre ren ødrift, som man også kalder det for. Så skal man jo også have noget, du kan balancere energien i. Hvis ikke man har en elbil, man kan sætte ud med en ellader, man vil lade.
det er også en mulighed. Mulighederne er mange. Så hvis jeg nu vil bruge den der, så holder man i den, lægger den ind. Nå, men det er fint, så har jeg den. Der vil jeg gerne have en linje, som der skal køre over i den der for eksempel. Og man så styrer den måde. Det er altså visuel programmering næsten hele vejen. Og når man nu har gjort det, så kan man se develop, og bum, så er det det, der kører nu.